Og tilbage herinde i parken, hvor Brøndby-mandskabet lige signalerer, at nu skal der altså ud og arbejde som et hold. Jeg skal lige korrigere mig selv. For lidt siden fortalte jeg, at en kamp i Farum Park var blevet forsinket et kvarter. Det er sådan set rigtigt nok, men det var ikke en kamp, der involverede Brøndby, men derimod en kamp, der involverede FC København. Så fik vi lige sat den på plads. Tak for hjælpen, Per. Du lige redde mig der. Nu skal vi sgu se noget bold. Ja, det knip gælder. Det gør det nemlig. Vi er klar. 34.000 mennesker er klar. Og lige nu så venter dommeren på et lille klart signal, så han får i dette sekund. Og så er guldkampen her fløjtet i gang. Og så er det FC København-hold, som spiller nogenlunde samme system som Brøndby. 4-4-2. En lille fejl her. Thomas Rasmussen. Sanchin stikker her. Sanchin. Og Ilton ligger inde i feltet. Sanchin kommer forbi en mand. Kommer forbi to mand. Over til venstre ben. Lægger til rette. 1-0. 1-0. Og det er jokeren. Det er minsanden. Jesper Grønkjær. De troede ikke, han var med. De ved det nu. Det ligger 1000% sikkert fast her. Kæmpe brødler af Thomas Rasmussen, der ellers så startede fremragende. Ja, han startede ellers så fint, men altså laver denne her fejlaflevering, som gør, at Sanchin kan komme afsted. Tager et par driblinger af Sanchin på tværs, og lader til sidst bolden ligge stille og roligt til Jesper Grønkjær, der knivskarpt og sikkert sparker den ind i det lange hjørne. Man må også sige, at Sanchin måske får en lille smule let spil. De kommer til at bakke lidt for meget, da han lige pludselig er på bolden, men det er selvfølgelig også et forsvar, der bliver ramt af ubalance. Ja, her ser vi engang, Max von Slebrøge kan ikke nå at vende. Sanchin glider af på ham, kigger op første gang, at Ilton ligger fri derinde, tager trækket forbi Van der Schaaf, tager trækket videre forbi, og lader den ligge. Ja, det er flot. Og Grønkjær med sit blot andet mål i sæsonen. Det er jo ikke ligefrem målscoringer, han har brilleret med i nævneværdig grad i den her sæson, men det er selvfølgelig også, fordi han har været ude det meste af tiden med knæproblemer. Scorede også mod Vejle her i forårssæsonen, og de har fået en fantastisk start på kampen, FC København. Ovenikøbet på et tidspunkt, hvor Brøndby egentlig var startet bedst. Van der Schaaf ovenikøbet for Brøndby lige nu ude at få behandling. Stødt sammen med en FCK-mand tidligt i kampen her på banen igen nu. Sådan hurtigt Thomas Rasmussen. Postbæk. Et godt spil her. Og Postbæk sammen med William Kvist. Og den kan godt føre til noget. Den kan føre til mål. Og Ilton stiger til værs her. De scorede kort ind i første halvleg. Nu scorer de mod slutningen. Og det er et mesterligt opspil af Postbæk. Og Kvist i samspil her, der fører til Ilton. Ja, det er ikke kun hans indlæg, Carsten. Det er også opspillet. Det er så klogt. De kører bolden rundt i trekanter. Og pludselig så tager Postbæk det her løb ud på højre side. Og slår den perfekt ind. Men teknikken også, synes jeg, i hans afslutning af Ilton. Hænger lang tid i luften, kommer højt op og dirigerer bolden ind. Se det her engang. William Kvist, hvordan han lægger den ud i en god vinkel, så han kan få den langt rigtig ind over. Prøv lige igen at se von Slebrøge, Per, i opdækningen her. Ja. Det er ikke godt. Men lad os nyde målet. Teknikken ved det her. Prøv at se, der hænger lang tid oppe. Von Slebrøge kan ikke kigge i ryggen på sig selv, kan ikke rigtig komme op. Han skal selvfølgelig hoppe, Carsten. Det har du ret i. Og nu er det virkelig med ryggen mod muren af Brøndby. Ja, de venter formentlig bare på, at der bliver fløjtet til pause, så de kan komme ud og få justeret en hel masse ting, der bare ikke har fungeret. En første halvleg, hvor FC København har sat tingene fuldstændig på plads, hvor de har fået hjælp også af et elendigt spillende Brøndby-forsvar. Det er selvfølgelig en del af forklaringen. Ja, og Kvist har været blinde. Blinde og højre siden, ikke? Fordi andet mål kommer også fra højre siden. Det er der kommer mere nu. Postbæk. Der kommer ikke noget i det område. Ideen er sådan set fint nok. Det er med sit første ligamål for FC København. Det er bare et langt skud. Nordstrand. Ilton. De falder begge to. Kæmpe forhøjder. 3-0. Det her er billedet på Brøndbys eftermiddag her i parken. De snubler simpelthen over hinanden. Det er jo mærkværdigt, Per. Ja, jeg synes også, det er et godt udtryk for, hvorfor vi skulle have Morten Nordstrand på banen. Han gør det rigtigt. Han forventer for front imod forsvaret, og så kigger han op efter Ilton og lægger den her maskerede aflevering ned i bagrummet. At de så snubler, ja, det er selvfølgelig en katastrofe. Men løbet for Ilton er godt. Afleveringen fra Morten Nordstrand, den er fænomenal. Prøv at se her engang. Vinder på sin første berøring. Der rundt, kigger op, og hvad sker der så? Ilton tager det dybe løb, skærer ned i banen. De to støder sammen. Ja, det er jo rent svensk pølseret derinde i midten. Altså, det er jo fuldstændig håbløst, Jon Jønsson og von Slebrøge. Prøv at se der. De spænder ben. Og værsgo. Serveret på en guldtallerken. Måske.
Og så ryger der altså lidt raketter ind på banen ned fra frustrerede Brøndby-fans, der altså sidder op på øverste afsnit ovenover også her. Og Ilton er altså op på 11 sæsontræffere foreløbig. Fast ned mod et hjemmehold, som i hvert fald lige nu har sat kurs mod et dansk fodboldmesterskab. Brøndby bliver vippet af pinden. Der mangler altså 2 runder, man skal aldrig sige aldrig, men så handler det også om at tage med manér her. Det er ikke ligefrem det, Brøndby er i gang med Nordstrand. Oscar Wendt kommer til, og 4-0! Den ligger lige til højre benet, det er ikke hans normale favoritben. Men han rammer den fornuftigt, placerer den så yderligt, at Stefan Andersen må konstatere, at det her det er ved at udvikle sig til et Brøndby-mareridt. 4-0, og de danser og de hopper, de fleste af dem. Igen Morten Nordstrand, meget opportunistisk, prøver på at komme igennem på midten, men bliver altså lukket af. Bolden ryger tilbage, hopper tilbage til Oscar Wendt, der er stensikkert med højre inde side for at lagt noget i det lange hjørne. Et meget klog, meget flot mål, synes jeg. Oscar Wendt, der følger med frem. Vi skal ikke glemme, han er altså venstre bak. Morten Nordstrand her. Ind og prøve at udfordre og komme igennem på det lille område. Og Max von Seebrugge, der endnu en gang laver en fejl og spiller bolden ud, som vi ser her. Ja. Jeg tror, han vil spille til Anders Randrup, men rammer altså Oscar Wendt. Og lige genskærning af Ilton & Company og sat tingene på plads, i hvert fald her i aften, da det begynder og dufter af dansk mesterskab efter sidste sæsons skuffende 3. plads. Så har de altså fået ham her, ja, nærmest flyvende i form, sammen med resten af holdet, må man sige i dag, fordi det er selvfølgelig en stor holdpræstation, der også den er basis for det her.